Kapitel 2. Vi holder vores løfte til dig. Vi minder dig om, hvem du er. Ved du, hvad du vil have? Ved du, at du er skaberen af din egen oplevelse? Nyder du udviklingen af dit ønske? Mærker du friskheden af et nyt ønske pulsere i dig? Hvis du er blandt de sjældne mennesker, der svarede, ja, jeg nyder udviklingen af mit ønske. Jeg føler mig forundret over at være på dette sted, hvor så mange ting, jeg ønsker mig, endnu ikke er kommet til mig, så forstår du, hvem du er, og hvad denne oplevelse betyder. Men hvis du, som de fleste mennesker, føler dig ulykkelig over dine uopfyldte ønsker, hvis du har et ønske om flere penge, men befinder dig i en vedvarende tilstand af mangel, hvis du ikke er tilfreds med din arbejdssituation, men føler dig fastlåst og ikke kan se nogen måde at forbedre det på, hvis dine relationer ikke er tilfredsstillende, eller hvis dit drømmeforhold stadig er uden for rækkevidde, hvis din krop ikke føles eller ser ud, som du gerne ville, så er der nogle vigtige og letforståelige ting, vi gerne vil formidle til dig her. Vi ønsker at give dig denne information, fordi vi ønsker, at du skal finde en vej til alle de ting, du ønsker dig. Men det er egentlig kun en lille del af vores årsag, for vi forstår, at selv når du har alt på din liste over ting, du ønsker dig, vil der være en anden liste, længere og mere omfattende, som vil indtage den gamles plads. Derfor er denne bog ikke skrevet for at hjælpe dig med at opnå alt det, du har på din liste, da vi forstår den umulige natur af den indsats. Vi skriver denne bog for at vække din erindring om den kraft og uundgåelige succes, der pulserer gennem kernen af, hvem du virkelig er. Vi skriver denne bog for at hjælpe dig med at vende tilbage til din tilstand af optimisme, positive forventninger og ekspanderende tilfredshed, og for at minde dig om, at der ikke er noget, du ikke kan være, gøre eller have. Vi skriver denne bog, fordi vi lovede dig, at vi ville. Og nu, hvor du holder denne bog i dine hænder, opfylder du et løfte, som du også gav. Du sagde, jeg vil leve i glæde. Du sagde, jeg vil drage ind i den fysiske tid, rumrealitet sammen med andre væsener og påtage mig en identitet ud fra et klart og specifikt perspektiv. Jeg vil lære at se mig selv ud fra det synspunkt og glædes over at blive set fra det synspunkt. Du sagde, jeg vil observere det, der er omkring mig, og min reaktion på det, jeg observerer, vil bringe mine egne værdifulde personlige præferencer frem. Du sagde, jeg vil kende værdien af mine præferencer. Jeg vil kende værdien af mit perspektiv. Og så sagde du, og dette er den vigtigste del af det hele, jeg vil altid føle kraften og værdien af mit eget personlige perspektiv, for den ikke-fysiske energi, der skaber verdener, vil strømme gennem mine beslutninger, mine intentioner og hver eneste af mine tanker til skabelsen af det, jeg sætter i bevægelse ud fra mit perspektiv. Du vidste, før din fysiske fødsel, at du var kildeenergi, specifikt fokuseret i denne fysiske krop, og du vidste, at den fysiske person, du ville blive, aldrig kunne være adskilt fra det, du kom fra. Du forstod således din evige forbindelse med den kildeenergi. Du sagde, jeg vil elske at være nedsænket i denne fysiske krop, i denne tidrum, realitet, for det miljø vil gøre det muligt for mig at fokusere den kraftfulde energi, som er mig, ind i noget mere specifikt. Og i det specifikke fokus vil der være kraftfulde begivenheder og glæde. Vi ved, hvem du er. Du kom hertil i denne vidunderlige krop og huskede tilfredsheden, den kraftfulde natur, som er dig, vidende at du altid ville huske glansen fra den kilde, du kom fra, og vidende at du aldrig ville miste kontakten med den kilde. Nu er vi her for at hjælpe dig med at huske, at uanset hvordan du måtte føle dig nu, kan du ikke miste din forbindelse med den kilde. Vi er her for at hjælpe dig med at huske den kraftfulde natur, som er dig, og for at hjælpe dig med at vende tilbage til tilliden, tilfredsheden, til den person, der altid leder efter noget mere vidunderligt at vise sin opmærksomhed. Da vi ved, hvem du er, vil vi nemt hjælpe dig med at huske, hvor du kommer fra. Da vi ved, hvad du ønsker, vil vi nemt guide dig til at hjælpe dig selv mod det, du ønsker. Der er intet, du ikke kan være, gøre eller have. Vi ønsker, at du skal huske, at der ikke er noget, du ikke kan være, gøre eller have, og vi ønsker at hjælpe dig med at opnå det. Men vi elsker, hvor du er lige nu, selv hvis du ikke gør det, for vi forstår, hvor behagelig din rejse vil være, fra hvor du er, til hvor du ønsker at nå hen. Vi ønsker at hjælpe dig med at lægge alle de opfattelser bag dig, som du har tilegnet dig undervejs, og som modstrider din glæde og kraft, og vi ønsker at hjælpe dig med at genaktivere den kraftfulde viden, der pulserer i dig, i det inderste af, hvem du er. Slap derfor af og nyd denne fredfyldte rejse for at genopdage, hvem du virkelig er. Det er vores ønske, at når du når til slutningen af denne bog, vil du kende dig selv, som vi kender dig, at du vil elske dig selv, som vi elsker dig, og at du vil nyde dit liv, som vi nyder dit liv.